Hej og velkommen til vores nye challenge. Ja. Den her challenge, det er citron challenge, hvor vi får en masse glas, og vi har, hvad fanden var det, et minut, og det kommer timer på, til at bunde. Vi har 25 shotglas hver, og hvis den ene ikke når at blive færdig før den anden, så det er sammen vi skal gøre det her. Men hvorfor ikke bare, så nu sætter jeg lidt spol på, men først inden jeg sætter spol, så kører den intro. Hej og velkommen tilbage. Nu vil vi begynde at gøre det her, så der kommer lige noget spol på. Hej. Det er ikke sikkert, det er nok. Det er ikke lige sikkert, at der kommer nok, men nu må vi se, hvor mange det bliver til. Vi putter sådan lige cirka halvdelen, fordi det er lidt ærgerligt, at de sådan er helt fuldt, når man alligevel bare kan putte halvdelen i, så. Jeg tror det er din tur, jeg er nødt til at bruge den her. Ja. Så er de tre brugt. Der er i hvert fald ikke noget til overs. 1 minut, Sebastian. Okay, starter vi. Er du sikker på 1 minut? Ja. Okay. Og timeren begynder på noget. Skal jeg helt der. Og vi husker, vi vender dem om, Sebastian. Ja. Og der er bare lidt ud, fordi så vender dem om, hvis der ligger lidt tilbage. Okay. 3, 2, 1, nu! Now we go to test mode. Og jeg brækker mig.